Ja, sgu da. Sådan. Godt, Frank. Ja, da. Ja. Det er fandme fint. Den får altså lige en lille gok, den her. Ja. Jamen, nu kommer de nu. Det er jo godt, Frank. I dag er vi taget til kysten, nærmere bestemt Frederikshavn, for at se, hvad vi kan fange sådan en vinterdag på molen. Men hvad kan man egentlig fange sådan et sted som her, Frank? Jamen, vi ved, der er sildhoved, fordi det har jeg læst på deres lokale Facebook-side herude. Ellers er der helt sikkert torsk mellem stenene hernede, og formodentlig også noget ulgør og nogle småfisk hernede. Der er masser af fisk. Vi skal bare fange dem. Hvordan griber man det an? Nu, vi har ikke været her før. Nej. Så det er altså, sådan lidt som begynder. Men det allervigtigste, det er jo at finde ud af, hvad er der at fange, hvornår kan man fange det, og hvad skal man bruge til at fange det. Vi tager udgangspunkt i at være totalt begynder heroppe, og det er også det, vi sådan lige vil sætte lidt fokus på. Det her, hvis man har fået lyst til at komme ud og være lystfisker, så sætter vi lidt fokus på, hvor simpelt det egentlig er at komme i gang. Det er jo ikke nødvendigvis raketvidenskab, som engang man får det gjort til. Så vi starter med at køre ned i den lokale grejbutik. Kan du hjælpe mig lidt? Er der noget at fange i Frederikshavn på den nye mole nu? Og hvad skal vi gøre for at gøre det? Der vil være fisk. Det er selvfølgelig ikke den bedste årstid nu. Jeg ved, så sent som i går blev der fanget sild derom. Okay. Vinterhalvåret her byder også på torsk. Sej. Fladfisken kan være lidt tvivlsom i og med, at vandet er så koldt, så der er chance for, at de er trukket længere ud, men okay. Man skal jo aldrig sige aldrig. Og specielt hvis det er torskefiskeriet, så er aftenfiskeriet bedre end dagfiskeriet. Ja. Jamen, så er vi jo bare kommet lidt i god tid. Ja, i god tid er en lang dag for jer. Jamen, Jesper, hvor tror du, vi skal starte henad og altså, bevæge os rundt? Altså, I skal starte jeres jagt med at gå hele vejen ud på molehovedet. Når I så har bevæget jer hele vejen ud og kommer ud til molehovedet herude, så er der en spæring her. Derfra indad kan man ikke fiske, men herfra hele det stykke rundt her, der kan man fiske på hele molehovedet. Okay. Vi har haft lidt gode erfaringer herinde, indvendigt i bassinet derinde, med nogle rimelig fine, store torsk faktisk. Ja, så du siger, at vi skal lægge lidt energi i det her. Ja, faktisk hele molehovedet rundt, kan man sige. Er et aktivt, det er ja, det. Ja, ja, det er det. I det stykke herover, der har jeg selv haft god succes med sej. Ja. Her på den side her. Jamen Jesper, du får tusind tak for tips. Kan du ikke hjælpe Frank? Jeg ved, han løber rundt ned i butikken. Jeg finder ham dernede. Og prøver at finde noget. Kan du ikke hjælpe ham lidt, så vi også får noget, vi kan fange nogle fisk på? Jo. Det er fedt. Fangstgaranti, var det du sagde? Ja, lige præcis. Tak Jesper. Selv. Hvis der kommer nybegynder ind her, hvad stikker du så i hånden på dem, hvis de siger, at de skal ud på molen her eller i Frederikshavn? Så finder vi de klassiske, dem hvor vi ved, at dem har vi rigtig gode erfaringer med. Mm. Der er nogle enkelte her, blandt andet, som er genganger, og det kan vi også se på salget af dem, og det er ikke kun fordi vi vælger dem, men det er fordi vi ved, at der er succes med de her, lige nøjagtigt de her. Vi skal også have noget inden af dem, så hænger der et udvalg af kastepirke herover. Mange vælger til sillefiskeri at sætte et sillelod i, og det er jo i og for sig også fint nok. Problemet er bare, at de større rovfisk går jo tæt på sillen blandt andet for at æde dem, og de tager ikke den der, det kan man være helt sikker på. De går hen og tager, hvis man sætter en pirk bagved, som ligner en rovfisk, det er de små fisk her, så har man chancen for at få havøren, sejen og torsken. Og jeg ved, indimellem bliver der fanget nogen, som vi kalder sidegevinster, en rigtig fin havøre på de blink her, som hænger bag ved dem her. Jamen tak for tippet. Ja, selv tak. Nu skal I nødt til at gå tomhændet hjem i dag, så jeg har lige fundet lidt frisk avn til jer der. Så nu er det i hvert fald ikke min skyld, hvis I ikke fanger noget. Sådan. Værsgo. Tusind tak, Jesper. Tak for tips. Tak. Selv tak. Må jeg tage dem her med? Yes, det må du gerne. Og I er velkommen en anden gang, hvis det er, at vi kører op og fryser. God fornøjelse deroppe. Tak for det. Tak. Vi ses, hej, Jesper. Hej. Ganske lille enkelt krog og børstorm på bunden med lige 20 gram bly. Nu er vi nået ud på molehovedet. Vi står her, hvor Jesper han satte røde krydser på kortet. Det her, det er indersiden. Her er ydersiden. Og jeg hørte jo, han sagde noget om de der torsk, der tit gik på indersiden. Og jeg tænker, hvorfor ikke bare lige starte med det, man tror mest på. Så jeg har rigget til med lidt et bunderik. Og en af de her børstorm, vi fik her.
Og det trækker jeg lige stille hen over bunden og fisker det sådan lidt aktivt. Så håber jeg, der er en torsk, eller der kunne lige så godt være en fladfisk, eller et eller andet. Så det er sådan meget bredt, jeg lige starter nu her, og ser, om vi kunne være heldige at hive et eller andet op. Jeg lægger ud med sildeforfang og en 40 grams pirk inden. Ligesom Jesper sagde, så er der jo sild heroppe, så de skal klart have et skud. Og friske sild, det er altså noget af det bedste avn også til at fiske torsk på bunden med. Så hvis jeg nu kunne få en sild, så er det ligesom genvejen til også måske at fange en torsk lidt senere. Det kan godt ske, at vi starter med at sige, at vi vil holde det helt ned på et meget, meget simpelt niveau. Men jeg har lige fået sådan en ny Garmin Striker Cast, hedder det. Det er et kaste-ekolod. I kan se, at der ligger sådan en blå brik derude, som jeg har bundet i den her stang. Og det er simpelthen en sonar, der sender ekkoer ned, så man kan se, hvor dybt der er. Og man kan faktisk også se, hvis der går nogle fisk et eller andet sted. Og jeg tænkte, det kunne egentlig være meget rart lige at finde ud af, hvordan bunden den så ud, og hvor dybt der var her. Så den tænkte jeg, den skulle lige prøves af. Og det er super fedt. Vi kan se, der er en 8-10 meter hernede lige foran, så der er god dybde på. Og den har også vist et par fisk, men jeg ved ikke, om det bare er... et eller andet, den lige fanger. Der er sild herovre. Der er sild herovre, Henrik. Der er sild på. Jeg måler bare lige dybden, imens fanger fisk. Så er der i hvert fald fisk på den anden ende her. Og en 20-25 meter ude nu, så kommer der noget. Og når man så får sild på, så skal man faktisk huske lidt på den dybde, man fik dem i, fordi så er det en god idé at bare synke ned i den dybde med det samme. Fordi sildene, de flytter sælen så ret meget op og ned i vandet. Så hvis man mærker, at man får hukser en halv ned i vandmassen, så er det bare med at skynde sig og synke derned næste gang. Der kommer der en her. Ej, og en fin stor sild. Her kommer der sild. Oj, kom så her. Ja, sgu da. Sådan. Godt, Frank. Ej, sikkert nogle flot vintersild, mand. Det er konge, det her. Det er altså. Så er du i gang, og så med tre af gangen. Så da, så du er der avn. Det er faktisk nogle flot størrelser, hva'? Ej, hvor er de fine, ja. Så er der avn til torsken, er du. Ja, så. Det er altså godt. Det er fint. Ej, hvor de ser gode ud. Ja, og jeg troede simpelthen, ej, hvor er de fine. Godt nok tyk. Altså, for årstiden, der er godt nok noget føde på dem. Kæft, det er godt, mand. Frank, det er en pissegod idé, vi tog herud. Ja, ikke? Jo. Fyldt med fisk. Sild. Hvor mange fisk har du fanget i øvrigt? Jeg er ikke svild med sild, så jeg har sprunget over. Ja. Jeg er lige løftet. Jeg har godt nok et sild for at fange på. Men hvad siger vi? Vi bliver nødt til at sætte en konkurrence op, jo. Altså, fordi så er det sådan, at jeg står igen som sædvanlig med den største fisk, og så siger der, at det er jo den anden art, vi fisker efter. Eller sådan et eller andet plader. Skal vi ikke gøre et eller andet med, at den længste fisk vinder uanset art? Altså, der er ingen hornfisk, så det rammer vi ikke i. Den længste fisk vinder uanset art? Ja. Nu kom du til at nævne ordet børsteorm, og vi har jo fået fat i nogle rigtig, rigtig klamme nogle alvorlige børsteorm. Ja. Udover at de har sådan en sort kæb, de kan nive rigtig hårdt med. Og tænker jeg, hvis taberen får lov at holde sådan en med lukket mund i 3 sekunder, behøver ikke at tykke i den eller noget. Er det ikke noget? Altså det er sådan en hel en, der skal ind i munden. Sådan en hel en, der skal ind i munden. Og så skal den anden tælle til. Tre, det er ikke meget. Og så bede til hvem, men du tror på, at den ikke lige niver ind i tungen, eller det der er værre, der i de 3 sekunder. Godt, det er den. Det er en aftale. Det er den, vi kører med. Ja, det er sgu en aftale, Frank. Ja. Men nu har jeg lige hentet en, så kan man se, hvad det består af. Og kan man sige, udover, som sagt, at det er det, så skal vi lige holde øje med hovedet her. For den har nemlig sådan nogle rigtig lede kæver. Nu kan vi lige se, om vi kan få den til at nip. Se der. Jeg kan se dig, hvis der lige får fat i drøbelen, ikke? Så en coronatest rigtig blid, det kan jeg godt sige dig. Åh, det bliver sjovt at se Frank lade den der i munden. Det går da meget godt, det her. Ja, for sådan. Dig i hvert fald. Frank, ham du står dernede på stenen. Ja. Det er sgu da... Det er ham ude fra Skærnå, er det ikke? Var det ham med laksen? Eller? Ja, ham Martin. Ja. Han er alle steder. Jeg går lige hen og snakker med. Ja, gør det. Han kunne da have nogle trick derude i hvert fald. Ja, det tror jeg på. Ja. Det ville ikke være dårligt. Det er ikke mig, der er fanget, men jeg kan godt tage æren. Jeg tror simpelthen ikke. Nej. Jeg tror, mine spinder vil se godt ud sådan i. Kæft, den er flot, mand. Hold det op. Flue eller spind? Eller? Spind. Spind.
Det er grotesk, det der. Hold kæft, det er en premierefisk, mand. Martin, nu er vi kommet herop til Laksens Hus, og der står du og ryster lidt. Ja, det gør jeg godt nok. Kan du ikke fortælle os lidt, hvorfor du gør det? Jo, men det er fordi, jeg fanger det der bedste. Ja, det er noget af laks. Ja, det er det. Hvor stor er den? Den er 120. Ja. Har du en vægt på den også? Ja, 17,4. Sådan der. Er du en af de erfarne, der er hernede? Nej, det er jeg ikke. Det er min første laks. Det er simpelthen din første laks. Ja. Jamen, så det er fint. Jeg gider ikke at sige det, men jeg tror måske, du skal igennem nogle stykker, inden du får ja, en. Ja, det vil jeg godt. Martin, jeg tror kun, du har fisket laks. Ej, fisker vel alt. Jeg synes da i hvert fald, jeg kan huske dig inden fra den kæmpe laks, du fik fanget der. Ja, det er rigtigt. Så, men hvad bor du heroppe i området, eller hvad? Ja, jeg bor lige nord for Frederikshavn. Nå, okay. Så du også er nede og frekventerer lidt og fisk torsk? Ja, vi skal lige ud og prøve lidt. Om man går over og læser en havørred eller en fælde torsk. Hvad så? Har du fanget noget stort siden vi snakkede sidst? Ja, jeg var i Norden over Lakselv her i sommer i august. Der fik jeg ind på 10,5 kilo. Og smed jeg et par stykker, der også rimelig gode. Du er for vildt, eller 7. Okay, det er godt så. Ja. Ej, det er for vildt. Ja, det er da fedt. Er det flue eller spind? Nej, det var spind det hele. Det var spind, ja. Jeg må med derude en dag. Jeg kan ikke finde ud af det laks der. Du siger bare til. Ja, det er godt. Finder vi en dag. Fedt. Knæk og brak med dig. Jo, tak lige måde. Her har jeg lige smidt et par børsteorme ud på bordet, så I kan se, hvad det er for nogle sjove dyr. Når vi når herhen i marts måned, så kommer de op i bunden. Det er jo en orm, der lever nede i bunden, ligesom en sandorm gør. Så kommer de op af bunden, og så sværmer de, hedder det, når de yngler. Og så kan man simpelthen lige omkring fuldmåne opleve, at kysterne de er helt fyldte med de her orm. Og havørrene de går amok i dem. Jeg fisker med et giderik. Jeg lige har lavet sådan et all-round rig her, som jeg går og fisker lidt aktivt med. Et stykke bly. Linen den kører igennem, så har jeg en svivl lige med en perle, der beskytter knuden. Og så hernede, der har jeg sat sådan en, der kan dreje rundt og lige give lidt opmærksomhed. Og så sidder der så en god krog for enden. Og der sidder vi så sådan en børstorm her. Jeg sætter den på direkte ind i spidsen af den, altså ind igennem hovedet på børstormen. Og så trækker jeg den på sådan her. Det her, det er en kongeavn til stort set alt. Du kan fange fladfisk, torsk, ja, whatever. Således der. Lige trækker den lidt op på linen, og så har jeg lige lavet sådan en lille stump line sidde der, hvor jeg har lavet knuden. Det holder den lidt på plads, så den ikke er så nem at trække af for fiskene. Og så sidder krogen ud her. Når vi så kaster det her ud, så kommer det nogenlunde til at ligge sådan her nede på bunden. Der er lidt strøm og sådan lidt, så den her, den ligger og roterer lidt. Den flyder i øvrigt også, så den ligger sådan nogenlunde sådan her. Og skaber lidt opmærksomhed. Når fisken så kommer og spiser den her og begynder at trække afsted, så kan den bare trække linen igennem, uden at mærke modstand. Og det vil sige, at hvis den ikke har slugt krogen med det samme, så får den tid til at slæbe afsted med det. Jeg kan se, nu er der bid, så giver jeg lin. Så slæber den afsted. Vælger den i stedet for at gå lige bagud og så gå til siden, så sådan et rundt bly som det her, det slæber så med. Og så mærker den heller ikke modstand. Ulempen ved at have den her, det er, hvis der er meget strøm, så triller den med strømmen. Så dur det ikke, så skal du have et fladt stykke bly. Men det kan du prøve dig lidt frem med. Sådan her. Så har du et rigtig godt setup til lidt af hvert. Imens vi venter på flere fisk i Frederikshavn, springer vi til en anden dag. Frank og Peter har indtaget havnen i Grenå i håb om at fange et par fladfisk. En år lige ud af. Så skal det bare ned på bunden og passe sig selv. Og så lige løsne bremsen lidt, og så skulle klokken gerne ringe, hvis der går fisk på. Det bliver godt.
når man fisker flade, så i stedet for bare at flå sit forfang ind, når man skal skifte avn, så er det en god idé sådan, at trække det lige så langsomt hen over bunden. Fordi hvis der har været noget, så de, der er nysgerrige, så har det med lige at følge efter, og så kan det godt finde på at bide på vejen bare ved bevægelsen, når man lige vivler lidt støv op og sådan noget. Det er ikke dumt. Der var lige en lille pil her. Ja. I kom nu. Ikke mellem stenene. Kom nu op. Hvad laver du, Frank? Kommer. Har du fisk på, Frank? Ja, der kommer en her. Og den sidder lige dernede. Hvor fanden kommer man op? Hold da kæft, der er langt ned, mand. Hvad gør man ikke for en skrum? I må fandme ikke sende det her til min mor, hvis det går galt. Hvis jeg rækker stangen til dig nu, Peter, så tror jeg så godt, du kan få den vækket ud over. Ja. Altså, det er en fisk. Uanset hvad, så er det en fisk. Yes! Jeg har fanget den! Så ikke en basse. Du har altid været god til de der små fisk. Hold nu kæft. Men det er en fisk. Det er sgu vigtigt. Et stykke skrubbe. Ja, det er godt. Ja, det er super godt, Frank. Nå, Frank. Så det var dagens første fisk. Ja. Måske ikke den største. Nej, så normalt vil den her jo ryge igen, ikke også? Ja. Men den her har blødt blod. Så meget, så det giver ikke mening. Så den her, den bliver fileteret, og så bliver den til mad til andres grupper. Det sidder super godt. Især bugkødet her er faktisk sindssygt godt at fiske pikvarp, hvis man lige skærer nogle lange strimler. Okay. Jeg hader lidt, at mindste mål er blevet fjernet på fladfisk, og det er noget EU-lovgivning, og det er fordi, der er jo ikke madmæssig værdi i sådan en her. Altså, de skal gerne op på en 30 stykker. Ja. Men faktuelt er, at den her ville ikke have overlevet. Det er jo blevet til mormad, så nu kan vi lige så godt lave den ryger til pikvarmad. Ja. Ja. Tak for hjælpen. Ja, velbekomme. Så skal der lige lidt mere avn på her. Det her, det er blancheret børstorm. Det ser ikke super lækkert ud, men pyt med det. Det er børstorm, som vi ikke fik brugt sidste gang, vi var fisk. Så bliver de lige kogt, hældt over med kogende vand, og så står de i 3 minutter. Så bliver de sådan lidt gummiagtige og sidder på krogen, fordi hvis man kun fryser dem ned, så smatter de fuldstændig ud og kan slet ikke bruges igen. Men det her, det fungerer faktisk okay. Og vi har fanget en fladfisk indtil videre, så det virker jo. Er der bid, Frank? Ja, jeg tror, der er noget. Jeg kommer. Det føles ikke som en krabbe i hvert fald. Det kan man nemlig også fange. Men det her, det føles som en fladfisk der. Lad os se, hvad der kommer. Eller to. Eller det to, faktisk, måske. Det føles faktisk lidt tungere end sidst. Det kan også give bare lidt. Det der er måske bare lidt større. Det er bare 2 centimeter større. Ja, selvom du kan få en fri af fisk. Hvad hedder det? Ja, de er sten her. De er giftige. Ja, der kommer en flade der. Ja da. Ah, den ser bedre ud, da. Ja, det var noget bedre. Hold da op. Ja, da. Ja. Bumme lom. Ej, den er fin. Ja. Nu begynder det lige noget. Det er en ising. Ja. Nej, det er sgu da en spætte. Eller hvad? Den er helt glat her. Er det ikke en rødspætte? Jo, det er det. Det er sgu da en rødspætte. Ja, da. Hæft, hvor er det godt, mand. Sådan. Godt gået, Frank. Hold da. Ah, den er altså. Fin. Hvad så? Det er fandme fint. Den får altså lige en lille gok, den her. Det er jo en årstid, kan man sige, hvor de flade de faktisk skyder nu, så de er umiddelbart lidt tynde i kødet, men den her, den føles altså til, at der er godt med kød på. Så det skal man lige huske at mærke efter, fordi hvis det er bare en stor gang rovn herinde, og ingen kødværdi, så skal man selvfølgelig have dem ud igen. Jamen, der kommer simpelthen lige en flad mere. Og helt inde ved stenene, lige inden foran, der sagde det bare skrald. Så jeg var helt sikker på, at det var en torsk. Men det var det ikke. Sådan. Ja, dejligt. Står bare her i februar måned, så fanger man bare sådan en skønhed her. Det er bare lækkert. Mega god mad. God tyk på det, trods af, at det faktisk er ved at være gydetid nu. Men den her, den har en rigtig fin kondition. Og nakke så engang blancheret børstorm her. Så det fungerer altså. Det er en dejlig fisk. Hvad der står nu, Frank? Jamen, der står 3-0 til moi. Hvad siger du til stillingen, Peter? Ja, det er jo 3-0. Men jeg fisker heller ikke rigtig fladfisk. Jeg fisker mere efter det her lidt mere fine tors. Frank, han antager, hvad han lige kan samle op. Der er jeg sådan lidt mere målrettet, vil jeg sige. Skal jeg lige fange tors? Det blev ikke til flere fiskegrenå i denne omgang. Tilbage i Frederikshavn er mørket ved at falde på, og spændingen om, hvem der taber konkurrencen, og dermed skal holde en børstorm i munden, stiger. Nu går solen ned. Det begynder at skumre lige inden for en halv time til 3 kvarter.
Når det begynder at blive mørkt, så kommer der gang i torskene. De begynder at komme ud af sten, de begynder at kunne trække lidt ind, og de begynder at søge føde. Så det kan godt ske, vi synes, det har været lidt koldt nu her i nogle timer. Men jeg er sikker på, at inden for en time, så sker der noget. Så nu skal vi bare holde gejsten op. Jeg smider en stang mere ud. Vi rækker lige lidt op nu her. Så nu giver vi den gas. Nu er det ved at skumre, og nu skal der fanges torsk. Så i stedet for børstorm på ophængerne nu, så ryger der nogle sildestykker af de her friske fangede sild, vi havde på. Og på den ene af dem, der har jeg lige sat et stykke kyllingehjert på. Dem kan man købe i rigtig mange supermarkeder på frost. Så en bødt med et halvt kilo her. Kyllingehjerter er faktisk utrolig gode at fiske med. De laver en masse blod i vandet. Og rigtig god avn til torsk og til fladfisk faktisk. Og hornfisk også. Så har jeg lige sat en bitte krog på enden her på birken. Fordi så kan jeg også sætte et fiskestykke på den, så den ligger. Og når jeg kaster ud nu her, så lader jeg pirken ligge på bunden, som kan man sige, vægten på bunden. Og så strammer jeg lige lidt op, fordi så vil de her to ophængere faktisk hænge lidt længere op i vandet. Og det gør, at hvis der nu er krabber, så kan det godt være, at de æder den her nede på bunden. Men de to andre stykker, de hænger længere op i vandet. Og så slipper jeg for krabberne, de tager dem, før torsken finder frem til det. For torsken skal nok stige op efter det. Torsken, de kan rigtig godt lide at ligge og trække ind langs med boldværket her, hvor der er krabber, og der er muslinger, og der er rejer. Så i stedet for at kaste langt ud, så gør vi bare sådan her. Blop. Og så ryger den altså bare direkte ned. Er der fisk? Ja. Nej. Det er Jesus selv igen. Var der fisk, Peter? Ej, for jo. Den spiste den ikke. Skal prøve at have langsomt. Nej, det er for sent nu. Men altså have lige så langsomt ind for det. Hvis det er sådan, når torskefisk eller villinge, så kommer de efter det. Nej, det var godt nok ærgerligt. Frank, hvis man gerne vil ud og prøve kræfter med sådan noget molefiskeri her, hvad skal man kigge på og grej så? Jamen, jeg vil sige, hvis man skal begynde med molefiskeri, og ikke ved, om det er noget, man skal have næste resten af sit liv, så behøver man ikke at bruge adskillige 1.000 kroner på det. Det vigtigste ude ved en mole er egentlig, at man får noget godt robust grej, fordi altså, det er ofte stål og sten og beton. Og det giver bare noget tæskegrej, så køber man en eller anden lækker stang til 2.000 kroner, og så bliver det altså splittet ad, eller får i hvert fald nogle ridser og skrammer, og det er der egentlig ikke nogen grund til. Det vigtigste, jeg vil sige, når det er målfisket, det er en stang, der kan klare lidt kastevægt, altså en kastevægt som den her, der måske ligger på sådan 30-60 gram, fordi du skal nogle gange kaste med nogle halvstore kastepirke eller bundfang, der vejer noget. Og så gør det heller ikke stangen. Den er minimum de her 8-9 fod lang, altså omkring 3 meters penge i længden. Det er en rigtig stor fordel, fordi hvis stangen den er for kort, så står man på et sted, hvor der er noget sten og noget, du skal løfte hen over, eller som før, hvis jeg havde nogle sild på, jeg skulle løfte op over kanten. Så er det så rart at kan lave et godt, langt, blødt sving, hvor du har stangens kræfter med dig. Fordi er det en lille stang, hvor du skal bruge hjul til at hive det op med, så bliver hjulet ødelagt med tiden. Og du får alt for meget kraft på de sving, du laver. Det vil sige, at du risikerer at slå fisken af, inden de kommer på land. Hvad hjulet angår, jamen fastspolhjul vil jeg foreslå. Altså de her klassiske, hvor du drejer rundt med håndtaget, og så roterer spolen den anden vej. Jeg bruger flatline. Det er lidt dyrere end nylonline, som man også kan købe. Fordelen ved flatline, det er, at det er overhovedet ikke elastisk. Og det betyder, hvis man har kastet langt ud, og så får en fisk, der piller lige så stille og roligt derude, så vil du se, det er mindstes, fordi der er ingen elastik i en flatline. Hvis det er nylonline, og den har lagt og suget vandet en hel dag, og der er lille fisk, der piller du, så ser du det simpelthen ikke. Det vil sige, enten så fanger du den ikke, eller også så bliver den alt for dybt kroget, inden du ser der hvide. I øvrigt en hel lang dag på kysten, god idé lige at skylle hjulet lige hurtigt under noget rendende koldt vand, og så sætte det til tørre bagefter. Så får man lige skyllet saltet ud af de værste steder, for ellers så ruster det altså på et tidspunkt. Oj, der er fisk! Ja, det er der. Skal jeg tage... Der var nogen, der trak lin her. Skal jeg gøre noget? Nej. Har du? Ja, der er fisk. Sådan. Den er ikke ret stor, men det er en fisk. Nej, men det er nok den til. Den trak der lige af. Ja. Ja, der er det helt klart en god fisk. Jo, det er jeg ret sikker på. Det føles ret godt, det her. Ja! Ja. Yes. Au. Det der, det er en børstorm lige i munden på mig. Ja. au. Sådan. Det kan vi godt lide. Ja. Men, jo, det er da ikke chanceløs endnu. Nej, det er langt i mål. Den er 39, men jeg sætter nu igen, for der er jo ikke mad på den. Den ryger i hav. Yes. Sådan, Frank. Så lykkes det også. Tanken om det her, den er bare ikke god. Hvad er det? Ej, vi behøver ikke tage den største, jo. Vi er ikke færdige endnu.
Nej. Det er én fisk. Er der fisk? Ja. Nej! Jo. Nu er det ikke sjovt længere. Jo, det er så. Jo. Oj, hvad er nu det? Haha, det er en ulk. Nej. Men den er fandme en flot fisk. Ej, den er flot. Og mange tror, at de er giftige og stikker, og de kan godt stikke, det skal ikke være det. Men de er på ingen måde giftige. Der er bare ikke noget madværdi i den, men de er jo en sindssygt flot fisk. Sindssygt altså. Flot. Så kan den godt komme ud igen. Det er bare lækkert, hva'? Helt vildt. Det er altid de her, vi er på kysten, og, eller hvad hedder det, sådan noget mulefiskeri og sådan noget, Frank. Det gider jeg ikke mere. I hvert fald ikke med konkurrence. Hey! Det er jo ikke afgjort endnu, stængerne er ude, men jeg tænker, vi går lidt hen af, at jeg har købt en sushi-boks. Jeg vil sætte mig her ved bordet, og så vil jeg... Så vil du klare den. Så vil jeg udvælge... Du behøver ikke at spise hele boksen, hvis du ikke er udvælge mig en lækker bisken her. Ja. Det er lang tid, jeg har tabt. Men det har jeg gjort i dag. Fy for s***. Du må ikke bande. Nej, jeg må ikke bande. Fy for pokker. Den er godt nok livlig, da. Og hvad er det, vi siger? En kasse øl, to kasse øl, tre kasse øl med lukket mund, og det skal være inden for munden. Der er jo ikke... Nej, det er ikke godt til det her. Det er en dårlig konkurrence. Ja. Det skal siges, det var dig, der startede med at sige børstorm. Ja, det var en fejl. Jeg mente trøfler. Ja. Ej. Jeg skal lige se den på bordet, der føler du ham sådan. Nej, det er klart. Det er det klamme. Det er faktisk noget af det dummeste. Det er virkelig dumt. Altså, den kan bide, og jeg skal have den ind i munden. Ja, det er simpelthen så sindssygt. Nej, jeg kan ikke. Ja, det kan du. Nu skal jeg bare tænke okay, på den. Okay. En kasse øl, to kasse øl, tre kasse øl. Ej, det er simpelthen ulækkert. Det er helt ulækkert. Tak for kampen. Godt gået. Ja, godt gået. Godt fisket, Frank. Jo, tak. Så prøvede du også at vinde. Godt tykket. Ej. Jo mere tanken om, hvad det er, man har i munden, ikke? Ej. Oh. Ej.